digte svensk nær kriminalreporter på Dagbladet. Snart kan du se vores nye danske krimiserie. John Wagner, efterforsker. Hvordan døde hun? Det var et kejsersnit, og hun er formodentlig død af blødninger. For helvede, altså. Nå, så du synes, jeg er en sensationsløst medielyder? Jeg tænkte, det kunne jeg ikke have formuleret bedre selv. Tænk, at du er tilbage i Aarhus. Jeg troede, der var for mange spøgelser. Hun er blevet kvalt og faldet ned i glasbordet. Politiet kan tage fejl. Nogle gange, så må man smide mere brænde på bålet. Hvad fanden laver jeg her? Du har blandet dig i politiets efterforskning. Ja, fordi jeg er sikker på, at det er hende. Digte. Premiere mandag den 7. januar.